Goddag, goddag. Så har vi den 9. august 2019. Og lad os se i gang. Sådan der. Jeg har en idé om, at vi kunne snakke lidt om kunst, men med sådan et filosofisk tilsnit. Og det kommer så lidt af, at jeg har fået den fornemmelse her på det seneste, selvom jeg kan investere den her ordentligt, så jeg holder, at der er, hvad skal vi sige, der er en del traditionalister, eller hvad hedder sådan noget, traditionalists, eller hvad det hedder på engelsk, folk som er, hvad skal vi sige, et eksempel er sådan en som Stefan Molyneux, som er sådan engelsk-kanadisk, har sådan en filosofikanal, som jeg jo tidligere har været en hel del inspireret af. Og ikke mindst derfor, jeg sidder her og snakker med dig. Men hans og andre lignende, så en anden eksempel kunne være sådan en som Paul Joseph Watson, som sådan en uafhængig engelsk YouTube-journalist, som har en kraftig aversion imod, hvad vi kunne kalde moderne kunst. Og der snakker vi altså kunst, som er sådan postekspressionisme nærmest og fremad, ikke? I hvert fald når vi snakker sådan modernistisk, sådan ekspressionistisk og kubistisk og sådan den moderne kunst fra sådan Picasso og frem, ikke? Så bliver det helt sådan rundt forvirret. Og det har sådan undret mig lidt, særligt sådan en som Stefan Molyneux, som flere gange har brugt sådan en som Sidney Pollack som en slags sådan pejling for ligesom, hvad der er galt med samfundet og sådan mentaliteten i folk, og folk er blevet afstumpet, og det synes jeg er lidt af en overfortolkning, ikke? Personligt har jeg utrolig stor glæde af kunst på mange måder. Jeg er meget interesseret i musik, jeg er meget interesseret i film, jeg er meget interesseret i kunst som altså billedkunst og den slags. Ikke så meget skulptur, men mere billedkunst. Udtrykket er i billedkunst. Jeg synes, der er flere muligheder i billedkunst, end der er i skulptur. Men det er måske lidt ligesom, at inden for klassisk musik, der er det mere symfonier og koncerter, jeg interesserer mig for, en ballet og opera og sådan noget, ikke? Men altså, Svanesøen er der et fantastisk flot stykke musik, så det er ikke det. Men det er den der, der undrer mig lidt, at en sådan relativt fremme i skoene og sådan relativt skarp filosof som Stefan Molyneux samtidig har et ret kraftigt fundament af, hvad skal vi sige, traditionalisme eller konservatisme, hvor ideen om det selvstændige eksistentielle menneske, altså det sådan postmodernistiske menneske, det er bare sådan en vrangforestilling, at der er ikke noget, man kan stole på, alting er relativt og så videre. Ja, altså alting er relativt i forhold til den enkeltes opfattelse. Den enkeltes opfattelse af, hvad de synes er godt og skidt og er rationelt eller ej, eller er værdifuldt eller ej, det må være op til dem, efter min mening, ikke? Altså, hvorfor? Jeg kan ikke tillade mig at komme og sige, jamen, du skal værdsætte det her. Det er lige præcis det, der er problemet, jo. Det er jo lige netop det, der er problemet med sådan noget som staten. Det er, at der er nogen, der rent faktisk tror, de ved, hvad folk bør værdsætte, ikke? De ved, at folk skal have, du ved, børnehaver, ikke? Det skal de tvinges til at betale for. Fordi det ved de er værdifuldt, ikke? Det er da ikke sikkert, at det, altså, den der, hvad skal vi sige, universelle værdi af noget,
den er jeg ikke stor tilhænger af. Og det gælder også inden for kunst, hvor jeg har sådan en meget mere åben, hvad skal vi sige, og det er sådan et dårligt argument, ikke? Og sådan en selv, du ved, pushing glory, ikke? Det er ikke min mening, men jeg har en tilgang, som så jeg dømmer ikke noget på forhånd. Jeg prøver i hvert fald at undgå det, ikke? Jeg har en fornemmelse af, når nogen prøver at du ved, være sådan lidt prætentiøse, eller de prøver at være noget, som de synes, de skal være, som de ikke nødvendigvis enten ikke har kvaliteten til, eller ikke har forståelsen af, eller sådan, vel? Jeg kan godt lide, når man kan mærke, at en kunstner virkelig har udtrykt sig selv i det, i kunsten. Når man kan mærke et kunstners tilstedeværelse i sin egen kunst, og tør at stå på egen ben, og tør at være det er sådan, jeg gør det, ikke? Det synes jeg er den bedste kunst. Ikke? Altså et godt eksempel er sådan en som Picasso, som gjorde det på sin egen måde. Altså, han sagde, hvis han var gået på akademiet dengang, jeg ved ikke, om han gjorde, men altså, så har han fået at vide, men man skal male sådan, og så skal man gøre sig, og strøget skal være sådan, og så skal man, når man maler en ko, så skal den se sådan ud, og så skal man... Og han sagde, jamen, det gider jeg ikke. Jeg maler det på min egen måde. Jeg maler det firkantet, eller trekantet, eller rundt, eller du ved, med tre øjne, eller hvad det nu er. Og det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at man kan mærke kunstneren i kunsten, ikke? Og det mener jeg er essensen af god kunst, det er, når man kan mærke kunstneren i kunsten. Fordi, som blandt andet også Steffen Molyneux har påpeget, er kunsten jo en mulighed for at sætte sig i en anden persons sted, om man så må sige, ikke? I en eller anden, hvad skal vi sige, mild form, ikke? Men at når kunstneren udtrykker sig, så er der også noget at leve sig ind i. Hvis man bare klasker noget op på et lærred, jamen så er der ikke noget. Så er der ikke noget udtryk i det. Så har kunstneren ikke så meget med i selve udtrykket i det der er. Det der kaldes kunsten, vel? Så det, når man kan mærke, at kunstneren har sin egen måde at udtrykke det på og har omfavnet den udtryksform og har ligesom forfinet den, eller gjort det til sin ikke sådan tematisk eller stilistisk, men har sin egen ligesom måde at gøre det på, ikke? Fordi man ser jo af og til kunstnere, som ligesom finder en særlig stil, som de så dyrker, så bliver alle deres malerier eller skulpturer eller sådan, på den samme måde, fordi så bliver du kendte for, at det var meget sådan lange stankelben mennesker eller sådan et eller andet, ikke? Og så bruger de resten af deres liv på at lave stankelben mennesker, ikke? Og det synes jeg er sådan lidt, det er ikke personligt nok. Det er bare, de har været heldige at på den udstilling, hvor de første gang lavede stankelben mennesker, der var der nogen, der sagde, wow, det der, det er meget spændende. Og så sagde jeg, det må jeg hellere hænge fast i, fordi det er der nok penge i eller sådan, ikke? Og så bliver det sådan lidt anstrengt, synes jeg, ikke? Jeg kan godt lide, når kunstnere, de har ligesom sådan, man kan se, de bevæger sig inden for forskellige områder, udtrykker sig forskelligt og har forskellige medier, de gør det i, eller sådan. Det behøver ikke kun at være lige præcis billeder af stankelben mennesker, for eksempel. Fordi så fordelen er selvfølgelig, at når folk så ser de der stankelben, det er ham der, der laver stankelben mennesker, ikke? Men Man bliver jo ikke kendt for det personlige udtryk. Man bliver ikke kendt for det, man lægger i det. Det udtryk, man giver. Det personlige udtryk, man laver igennem kunsten. Hvor parallelt til musikkens verden er, at dem, der bare laver hitliste musik, ikke? Der laver hits, eller forsøger at lave det i hvert fald, ikke? Bare vil please folks umiddelbare, ikke? Altså en masse glasur på, og så æder folk det nok, ikke? Hvorimod dem, der har lidt mere at byde på, udtrykker deres egen, skal vi sige, indre glød, eller sådan. Sådan, så det kommer til udtryk i kunsten. Og alt den lige mener jeg, at det er det, der gør kunst god, det er, når man udtrykker det, som man indeholder, om man så må sige, ikke? Og det kan jo godt variere over tid. Men det kom så lidt af, at det er den her min lidt forundring over, skal vi sige, sådan
libertarianske eller sådan, som jeg betragter en lille smule, efterhånden begynder at betragte som en lille smule reaktionær i en eller anden forstand, ikke? At kunst, det er sådan noget, hvor man kan se, hvad det er. Altså, det er begrebsligt uomtvisteligt, at det forestiller en kronhjort, det der, ikke? Men det synes jeg er røvsygt, ikke? Det er netop, når man... Altså, det her, det forestiller et flot landskab, så det er da meget flot, altså. Men hvis du går et par hundrede år tilbage, så var der flotte landskaber, og så var der sådan en som William Turner i England, som lavede sådan nogle utrolig ekspressive landskaber og sådan gyldne himler og sådan noget spektakulære og sådan lidt svulstige på en måde, men ekspressive i hvert fald, ikke? Hvor han lagde sin egen sådan følelse og lyst til at udtrykke det ind i billedet. Så blev det lige pludselig noget, der var bedre, ikke? I forhold til tusindvis af andre, skal vi sige, ordinære, begrebsligt fremstillende landskabskunstnere, ikke? Og det er netop dem, man husker. Det er alle dem, der turde gå deres egen vej, ikke? Det er alle dem, der turde være sig selv og udtrykke sig selv. Det er sgu dem, vi husker, ikke? Det er Picasso, vi husker. Det er Monet, vi husker. Det er... Og så videre, ikke? Sidney Pollack for den sags skyld, ikke? Det er dem, der bliver husket, fordi det er dem, der gjorde det på deres egen måde, ikke? Det, som måske kan være i favør af dem, der er sådan lidt mere reaktionære, det er, at jamen, hvordan vurderer man så, om noget er godt? Og det er der ikke nogen objektiv måde at gøre på, efter min mening. Der er ikke noget, der er objektivt god kunst, og der er ikke noget, der er objektivt dårlig kunst. Der er subjektiv god kunst, og subjektiv dårlig kunst, og der er subjektiv ikke kunst, ikke? Så, altså, man kan måske sætte sig ned og definere, hvornår noget er kunst, og hvornår det ikke er kunst. Man kunne det måske definere det noget i retning af, at det er noget, der er fremstillet af mennesker, udelukkende med det formål at give en form for sanselig indtryk. Og det er ikke noget, der skal bruges til at som et værktøj. Men derfor kan en hammer jo godt være kunstnerisk. Altså, det kan godt give nogle kunstneriske inspirationer. Så det er svært at sætte, altså det er svært at delineere sådan en grænse for, hvornår noget er kunst og ikke kunst. Og det synes jeg egentlig også er ligegyldigt. Det behøver man ikke. Altså, hvis man har en kunstnerisk oplevelse, har man en kunstnerisk oplevelse, ikke? Der er nogle af de der dadaister og surrealister der i 20'erne og sådan noget, som nu skal vi jo til at passe på med at sige 20'erne, fordi nu går vi snart ind i de nye 20'ere. Men de gamle 20'ere fra det 20. århundrede, som tog et pissoir eller et eller andet, og så lige vendte det på hovedet, og så satte det på en pind eller sådan et eller andet, og så, når folk kiggede på det, så kunne de godt se, at der var noget kunstnerisk ved det. At man ligesom tog en hverdagsting, som folk bare pisser på, om man så må sige, ikke? Og så ligesom vender det lidt på hovedet, og så lidt, hvis du tager et billede, hvis du er vant til at gå derhjemme i dit hjem, ikke? Og du har indprintet ligesom den hverdag, du lever i, og du ser tingene på den måde, du plejer. Hvis du så tager et foto af det, og så for eksempel spejlvender det, så føles det næsten ligesom om, at det er et helt nyt sted, og du ser det lige før du ser det med nye øjne, eller sådan agtigt, ikke? Og nogle gange er det der med, at man lige vender det lidt på hovedet, lige drejer det, twister det en gang, så man ligesom kommer ud af hverdagen, og så ser tingene på en mere nøgtern, eller mere åben og mindre fordomsfuld måde, så kan man måske opdage noget i det, som man måske ikke havde forestillet var der. Så, men det kan undre mig lidt, den der sådan de moderne konservative, eller hvad hedder sådan noget, neoliberale, hvad kalder det, højre, ikke højre, højere ekstremister, det lyder så sindssygt, ikke? Men folk, som er sådan de nye konservative eller sådan i verden, ikke?
som er mere sådan traditionelt bundet, og vi skal lidt tilbage til, du ved, traditionelle kønsroller og den slags, ikke? Hvilket jeg på mange måder synes er fint nok, men der er så den der lidt manglende forståelse for, at når man udtrykker sig, så behøver det ikke at være på en bestemt måde, eller på en bestemt... Der er ikke noget, der er givet på forhånd, at det er sådan, det skal være, når man laver ting, vel? Altså, der er ikke noget, at kunst skal være på en bestemt måde. Det er jo netop det, som sådan en, blandt andet sådan en som Stefan Moll jo er ret kraftigt imod, det der med, at der er en måde, man gør det på færdigt, sådan er samfundet, sådan er strukturen, sådan er, det siger staten, at der er en bestemt måde, der er den rigtige, ikke? Og alligevel, så når det kommer til sådan noget som kunst, så har man ikke mulighed for at se, jamen, der er der bare nogle mennesker, der prøver at udtrykke sig, det skal de da have lov til. Altså, jeg mener, bare fordi du ikke kan lide det, det behøver du ikke at være dårlig kunst af, eller ikke kunst, eller hvad det nu er. Det er... Altså, problemet er, hvis folk bliver tvunget til at betale for det. Det er en helt anden sag. Hvis jeg bliver tvunget til at betale for, at nogle kunstnere kan rende og være kunstnere, og jeg ikke synes, at de skal have mine penge, så skal de da ikke have mine penge. Man skal ikke subsidiere kunst, vel? Kunst, det er jo en forbrugsvare, ligesom som så meget andet. Nej? Der er ikke noget højere, fornemmere, man er ikke finere eller noget, fordi man er kunstner. Det er jo en af de der, og måske også, som vægter lidt på skålen i forhold til sådan en som Stefan Molyneux, er, at de har lidt sådan en lidt hovski-snovski-attitude, nogle kunstnere, at de er ligesom sådan en slags overmennesker, fordi de er kunstnere. Det er jo sådan, det er dem, der har ligesom indsigten. Det er dem, der er ligesom, du ved, det er dem, der har kravlet ud af hulen, ikke? Mens resten af verden bare sidder dernede og kigger på nogle skygger, ikke? Sådan lidt platonisk. Og det er, altså, det har jeg ingen respekt for, vel? Og det er typisk også dem, der synes, det er helt fantastisk, hvis folk bliver tvunget til at betale for deres kunst, ikke? Så det skal det selvfølgelig fjernes. Der er ikke nogen, der skal tvinges til at købe noget kunst, vel? De kan komme og præsentere deres kunst, eller man kan tage ind på et galleri og kigge på kunst, eller man kan, whatever, Instagram, Facebook, Twitter, hvad ved jeg, lave sin egen portfolio hjemmeside, hvor man viser sin kunst og går ud og reklamerer for den, og så håber folk vil købe den. Og hvis ikke de vil købe den, så er det bare ærgerligt. Nej. Der er ikke nogen, der subsidierer grønhandlere, vel? De må bare gå ned og hjem, hvis ikke de kan sælge deres grøntsager, ikke? Så hvis de skal have lov at gå ned og hjem, så skal kunstnerne også have lov at gå ned og hjem. Bare fordi, at man ikke sælger grøntsager, men man sælger et stykke pap med farvelade på. Det gør da ingen forskel, vel? Det er stadigvæk bare en vare, at mennesket har en eller anden form for connection til kunsten, mere til kunst, end de måske har til en gulerod eller en selleri. Ja, men det gør da ikke forskel på, om folk skal betale for det eller ej, eller frivilligt skal vælge. Det er jo netop det, som gør, at kunst bliver god. Det er, at man kan vælge det dårlige fra. Okay? Altså, den eneste måde, man kan sikre noget godt, det er, at man kan vælge det dårlige fra. Hvis man er tvunget til at betale for noget, og dem, der så producerer det, kan jo være ligeglad med, at kvaliteten er det, hvis de får penge alligevel. Så når man subsidierer kunst, jamen, så er det jo garanti for, at man får dårligere kunst, end man ellers ville. Okay? For alle lortekunstnerne får også mulighed for at, du ved, forpeste vores liv med deres kunst, ikke? Så må de nøjes med at appellere til den målgruppe, som de har. Dem, der kan lide deres kunst, dem, så må de prøve at blive gode venner med den målgruppe. Og sige, ved du hvad, der er mange, der ikke kan lide min kunst, men jeg ved, I kan, så kan vi ikke finde ud af noget. Og hvis der er slet ikke nogen, der gider din kunst, jamen, så må du selv finansiere din kunst. Så må du gøre det i din fritid, ikke? Så må du give din kunst væk, eller hvad det nu er, ikke? Eller smid ud bagefter, mal, og så smid ud, eller lave en skulptur og smid den ud, eller... Altså, hvad der nu skal til? Altså, der er ingen, der skal stoppe dig fra at lave din kunst, som du nu passer dig. Men det er ingen garanti for, at der er nogen, der gider at købe den, vel? Men stadigvæk tilbage til indfaldsvinklet, som var det der med,
at det åbenbart er lidt svært for folk, der har en, en sådan lidt fundamental, traditionel tilgang til verden, at ligesom acceptere det, vi kunne kalde moderne kunst, som ikke er sådan begrebsligt velfunderet, men som arbejder mere i, at kunstneren udtrykker sig. Hvilket jeg synes er det, som kunst skal gøre. Kunst har jo i tusindvis af år været sådan noget, i hvert fald lige siden altså Egypten og sådan noget, som er på en eller anden måde styret af den, hvad skal vi sige, magtstruktur, der er, ikke? Kirken har bestemt, hvordan kunst skulle se ud i 1500 år eller 2000 år, ikke? 1000 år i hvert fald, ikke? Og renæssancen og højrenæssancen og sådan noget. Og det første, når vi kommer op i midten af 1800-tallet, at folk begynder at udtrykke sig selv, ikke? Så småt med impressionismen, og så går det over i ekspressionismen, ikke? At det er først der, jeg synes, kunst bliver spændende. Jeg har en ret berømt bog om kunstens historie, som hedder Kunstens Historie, skrevet af, det hedder Gombrich. Og det er interessant nok at se, hvordan kunsten har udviklet sig helt tilbage fra Egypten, og den helt tilbage fra fortiden, ikke? Eller fra, du ved, forhistorisk tid. Men det bliver faktisk først rigtig interessant, synes jeg, når vi når sådan til starten af 1800-tallet, så begynder der at ske noget, ikke? Sådan romantiske maleri, som går over i det impressionistiske maleri, ikke? Det første er, at det sådan begynder at blive spændende, kunsten, synes jeg. Det er interessant det andet, men det bliver spændende og udfordrende, når vi når ind i den, og særligt når vi når ind i den moderne tidsalder, ikke? Eller postmoderne, kunne vi måske kalde, hvis vi snakker sådan rent filosofisk. Og det undrer mig lidt, at særligt sådan en filosof som Stephen Molly, som har så lidt, hvad skal vi sige, respekt for en personlig udtryksform, at kunst, det skal være noget, som er stiliseret eller begrebsligt velfunderet eller sådan, hvor jeg synes, jamen det er da bare at give los, det er da bare at slippe tøjlerne fri, og du ved, lad det hele bare gå i gang med at lave noget, som er spændende og interessant og personligt. Det er det, at kunsten bliver spændende. Det er netop ikke, når det er, du ved, kronhjorten ude ved Skovsøen. Altså, det er så fucking hamrende røvkedeligt. Det er bare en kronhjort ude ved en skovsø, ikke? Lige meget, hvor pænt og detaljeret og minutiøst det er blevet malet. Og til tider kan det jo være meget imponerende, det maleri. Men det er ikke spændende. Det giver mig ikke noget. Det giver mig ikke nogen personlig oplevelse. Jeg kan ikke leve mig ind i noget. Det fortæller mig ikke noget om personens liv, eller kunne åbne noget op i mig selv om mit eget liv, eller sådan. Det synes jeg meget mere moderne kunst kan. Og derfor er moderne kunst, synes jeg, væsentligt mere spændende end englebasser og du ved, kronhjorte, ikke? Så, men det var dagens snak. Jeg håber, du kan bruge det til noget, som jeg plejer at sige. Så kan du have det godt. Vi ses næste gang.